Ja, jeg er i gang. Hej, mit navn er Anders, og jeg byder velkommen til Markus og Anders Matematikshow. Ja, så har vi første vidunder her, hvor vi siger regnestykket det er x plus 2y lige med 5. Først laver vi det om, så y står på den ene side, og det andet på den anden side. Så det er 2y lige med minus x plus 5. Rigtig godt. Så siger vi, nu skal vi have 1y. Så siger vi 2y divideret med 2 lige med minus x divideret med 2 plus 5 divideret med 2. Ja. Og lige med y lige med minus 0,5x plus 2,5. Stærkt. Har vi andet vidunder? Der er Anders. Okay. Jamen, der har vi stykket 11x plus 6y er lige 3. Og så, fordi vi skal x'e ned på hver sin side, så siger vi 6y er lige minus 11x plus 3. Og så skal vi ned og have 1. En y. Ja, en y. Og så siger vi 6y divideret med 6 er lige 11x. Nej, minus 11x divideret med 6 plus 3 divideret med 6. Og her kommer så frem til svaret. Y er lige 1 er lige minus 1,8 plus 0,5. Så har vi sidste vidunder her. Okay, så skal vi finde ud af, hvad x er lige med. Okay, så vi starter ud med at sige 0, minus 0,5x plus 2,5 lige med minus 1,8x plus 0,5. Så siger vi minus, ja, så får vi det til at være, så x'erne kun er på en af siderne. Så her. Så siger vi minus 0,5x plus 2,5 plus 0,5x lige med minus 1,8x plus 0,5 plus 0,5x. Ja, så opsummerer vi lige lidt, hvad der står nu. Der står 2,5 lige med minus 1,3x plus 0,5. Så skal vi have det sådan, at x står alene. Så der gør vi simpelthen sådan, at vi siger 2,5 minus 0,5 lige med minus 1,3x plus 0,5 minus 0,5. Så opsummerer vi lige igen. Reducerer vi, hedder det også. 2 lige med 1,3x. Og så skal vi have det sådan, at der står kun 1x nu. Så vi siger 2 divideret med 1,3 lige med 1,3x divideret med 1,3. Og så finder vi ud af, at x det er lige med 1,5384661538461538461538615. Lige med x, ja. Okay. Og lige konklusionen, det er, at y er lige minus 1,8 gange 1,5384615384615384615 plus 0,5 er lige punkt. Og så har vi lige et billede her med punktet. Smukt som det er. Rigtig flot.